Vi prøver lige en gang til, fordi jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg har åbenbart ikke fået optaget det sidste jeg lavede, og jeg er lige død igen. Nej, jeg er ikke død igen, men jeg døde lige, og jeg var lige kommet derover faktisk, og op. Så hoppede jeg ned i hullet. Der er et hul deroppe, mega fedt. Og jeg har lige startet og snakket en hel masse hele vejen derovre, og opad. Min far han er provokerende lige nu. Nej, jeg er ikke provokerende. Kan du lige hjælpe mig sådan noget? Jo. Jeg løber lige herover, og så bliver det lige et sammenklip, jeg har fået lavet her. Ej, det bliver ikke noget fancy, det bliver bare måske med noget tekst på. Far er provokerende. Så hvor fik jeg de der fucking farve her? Kan man ikke? Kan man sige, at jeg mangler sort farve? Jeg tror lige, jeg skal fikse det. Det er en eller anden mod, der hænger det lavet, tror jeg. Se, der ligger simpelthen stegt kød her. Det var jo lækkert, ikke? Altså, det er fedt meget af, så er det bare stegt kød. Og jeg skal ud til min far lige om noget, men jeg skal lige have de ting, der ligger herinde. Bum, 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 bum. Se, det var fra det tidligere, jeg lige har prøvet at optage. Bum, bum, bum. Jeg kan godt prøve at lave noget. Okay. Vi samler alt der sammen her, og så vil jeg lige stoppe optagelsen, og så vil jeg prøve igen. Og jeg lige må klippe det sammen, så får jeg med far. Ja, det er vist det, jeg gør. Så tak for i dag. Vi ses. Hej. Eller ikke tak for i dag. Undskyld, men vi ses om lidt. Morgen.